Helene Helbo Petersen spørger sig selv, eller gjorde på et tidspunkt, er partisoldaten mon faldet i slaget? Hvad er der egentlig sket med den gode gamle partisoldat? Og det vil vi egentlig gerne høre et svar på. Er vedkommende faldet? Og i så fald, hvad er det for et slag, det er sket i? Værsgo. Ja, lige præcis. Jeg spørger, om partisoldaten er faldet. Og det relaterer til en ret aktuel debat lige nu, om at vælgere har mistet tillid til politikere, de har mistet tillid til partier, og nogen har endda mistet tilliden til, at de overhovedet kan blive hørt som vælgere. Nogle markante eksempler på den her udvikling, det er valget af Donald Trump i USA, og vi også ser Macron i Frankrig. Og selvom de her to herrer er temmelig forskellige, så har de det til fælles, at ingen af dem er solidt forankret i et politisk parti. Og de er kun toppen af isbjerget. Vi har igennem en lang periode set, at relationen mellem vælgere og partier har ændret sig. Vi ved, at der er færre, der er medlem af et politisk parti. Vi ved også, at der er flere, som skifter mellem partierne ved valg. Der er også flere, der beslutter sig i allersidste øjeblik på, hvem de egentlig vil stemme på. Og det er det en del af det, der er blevet kaldt personaliseringen af politik. Og det er det, der er slaget. Fordi personaliseringen af politik handler om, at politiske personligheder får mere betydning, mens politiske grupper og i særdeleshed politiske partier får mindre betydning. Og mange ser personaliseringen som en trussel for vores demokrati. Personaliseringen vil forflade vores demokratiske debat. Vi vil begynde at snakke om personsager i stedet for at tale om politiske emner. Personaliseringen vil også betyde, at det er sværere at holde vores politikere til ansvar. Det er trods alt sværere at holde øje med 179 politikere i stedet for at holde øje med 9 partier, som opfører sig nogenlunde som enheder. Men når vi taler om personaliseringen, så er der masser af ubesvarede spørgsmål. For det første, så ved vi faktisk ikke, om partisoldaten er faldet. Vi ved ikke, om politikerne har taget den her personalisering til sig. For det andet, så ved vi ikke om personalisering. Der er stadig ikke nogen, der har tur at overveje, om personaliseringen også skal have nogle positive konsekvenser. Kunne vi forestille os, at personaliseringen kunne være med til at afhjælpe nogle af de problemer, den aktuelle debat illustrerer? Og det er de to spørgsmål, jeg vil prøve at sige lidt om i dag. Og lad os starte med at se på politikerne. Det er ikke særlig nemt at måle personaliseringen. Vi gør det på forskellige måder, men en af de steder, vi kan starte, det er at spørge politikerne, hvordan de ser sig selv som politikere. Og det har vi gjort i en spørgeskemaundersøgelse, vi har sendt ud til alle folketingsmedlemmer. Der spørger vi dem, hvordan de synes, en politiker bør stemme i en situation, hvor der er konflikt mellem hans eget synspunkt og hans partis synspunkt. Og det spørgsmål det blev også stillet tilbage i Erik Damgaard i 1980, og det betyder, at vi kan studere en udvikling over tid. Så er der sket noget i, hvordan de opfatter det her spørgsmål? Og det er der så sandelig. Der er faktisk set en ret drastisk udvikling, men den går ikke i overensstemmelse med den forventning, der er i litteraturen. I 1980 der var det knap halvdelen af politikerne, som mente, at man skulle stemme med sit parti, selvom det stred mod ens eget synspunkt. I 2017 der er det 2 ud af 3 politikere, som mener, at man skal stemme med sit parti, også selvom at det går imod ens egen overbevisning. Der er altså ikke noget, der tyder på, at personaliseringen ligefrem løber løbsk i Danmark, og der er heller ikke noget, der tyder på, at partisoldaten er faldet. Han står rank, han står måske endda mere rank i dag, end han gjorde tidligere. Men lad os så se på, hvordan vælgerne forholder sig til det. Vi har stillet det samme spørgsmål til vælgerne, det vil sige, at vi har spurgt dem, hvordan bør en politiker stemme, hvis han er i en situation, hvor der er konflikt mellem hans eget synspunkt og partiets synspunkt. Og vi har bagefter spurgt dem, og hvordan tror I så egentlig, han stemmer? Og på spørgsmålet, der ser vi den fuldstændig modsatte fordeling, end vi så blandt politikerne. 2 ud af 3 vælgere vil gerne have, at politikeren stemmer efter sin egen overbevisning. Men det er kun hver 4. vælger, der tror, han faktisk gør det. Det vil sige, at vælgerne ønsker sig noget andet, end det, de tror, de får. Og det er ikke uden betydning, for det har betydning for, hvor meget tillid de har til politikerne. Det vil undersøge lidt nærmere i et eksperiment. I det her eksperiment der har vi lavet den samme beskrivelse, eller lavet 2 forskellige beskrivelser af den samme politiker. De første vælgere, de bliver bedt om, og den første gruppe af vælgere, de bliver bedt om at vurdere, hvor meget tillid de har til en politiker, som forklarer, at han bliver nødt til at stemme i overensstemmelse med sin egen overbevisning, selvom at det strider mod partilinjen. Og ham giver de en tillidsscore på 0,5 på en skala fra 0 til 1. Den anden gruppe vælgere, de bliver bedt om at vurdere, hvor meget tillid de har til en politiker, som forklarer, at han er nødt til at stemme imod sin egen overbevisning, fordi det er vigtigt at følge partilinjen. Og ham giver de en tillidsscore på 0,4. Det vil sige, at de har mere tillid til en politiker, som følger sin egen overbevisning, og der er en forskel på 10 procentpoint. Det er det ikke kun noget, vi finder i Danmark.
finder det fuldstændig samme mønster blandt britiske og amerikanske vælgere. Så det her det efterlader os med et misforhold mellem, hvad vælgerne gerne vil have, og politikerne synes, der er fornuftigt. Og det efterlader os også i et dilemma. Fordi for at det repræsentative demokrati kan virke, så har vi behov for en vis forudsigelighed. Vi har behov for stabile, samarbejdende partier. Men vi har også behov for menneskelige politikere, som vælgerne kan relatere til, og som vælgerne har tiltro til. Så det bedste ville jo være, hvis vi kunne få begge dele. Og heldigvis er der noget i det, vi har fundet indtil videre, der tyder på, at det kan vi måske godt, hvis vi tænker lidt nærmere efter. For det første viser vi, at stærke partiorganisationer holder personaliseringen i skak. Vi kan se, at de partier, som har kontrol med kandidatopstilling og som støtter deres kandidaters valgkampe, de påvirker politikernes adfærd, så de fortsat går i takt, f.eks. når det gælder afstemninger i Folketinget. Men vi viser også, at et nye medier er blevet taget i brug. Politikere er også på Facebook. Faktisk er der 150 af vores folketingsmedlemmer, der har en Facebook-profil. Vi er ikke helt færdige med at indsamle data endnu, men på knap et år har vi indsamlet over 25.000 opdateringer, som de her 150 politikere har lavet. Og vores foreløbige analyser viser, at de opdateringer bruger de ikke til at tale om partipolitik. Der har de en meget mere direkte dialog mellem dem som individuelle politikere og med deres følgere. Så det ser ud til, at partisoldaten om ikke andet har fået lidt mere autonomi i den måde, han udfører sin mission, i hvert fald når det gælder kommunikationen med vælgerne. Det her misforhold, jeg finder mellem, hvad vælgerne gerne vil have, og hvad politikerne synes, der er fornuftigt, det er alvorligt, og det er noget, vi bliver nødt til at se nærmere på. Desværre så kan jeg ikke udvikle en pille, der kan klare det. Jeg kan heller ikke udskifte et genom, der kan skabe større tillid. Men det ændrer ikke på, at det her selvfølgelig også har betydning for samfundet, eller i hvert fald har betydning uden for meget snævre forskningsinteresser. Fordi vi bliver nødt til at forstå, at hvis vi skal have det politiske system til at fungere, hvis vores partidemokratier skal bestå og ikke blive løbet over ende af populistiske bevægelser, så skal der skabes mere tillid mellem politikere og vælgere. Og den eneste måde, vi kan gøre det på, det er ved at have en dialog om, hvad det repræsentative demokrati er, og hvad det kan, og helst på et oplyst grundlag. Så indtil videre ser det ud til, at vælgernes budskab til politikerne er, at de bliver nødt til at tage det alvorligt, at vælgerne ønsker noget andet end det, de opfatter som kommandostyrede partisoldater, fordi ellers så fortsætter tilliden med at falde. Og et budskab til vælgerne kunne være, at der bliver nødt til at blive vist en vis forståelse for, at vi har brug for forudsigelighed, for ellers kan de ikke selv holde politikerne ansvarlige, når vi kommer til et valg. Og foreløbig viser min forskning, at den nok så udskældte personalisering måske indeholder nogle muligheder for løsninger på nogle af de problemer, som den aktuelle debat illustrerer. Tak. Kunne man forestille sig, at netop fordi der er sociale medier og teknologiske muligheder for ligesom at gøre sig til og være personlig og ja, ligesom vise alle mulige sider af sig selv over for vælgerne, så gør det ikke så meget, at man stemmer en blok, når der er et eller andet spørgsmål derhjemme i Folketinget, fordi det første er meget vigtigere. Altså det er jo det, vi kan håbe på, men lige nu ser det jo ikke ud til, at tilliden ligefrem er sprudlende. Ja. Det, der måske er lidt problemet for Facebook, det er, at vi har ikke helt styr på endnu, hvem det er, der følger hvem, og hvor langt dialogen når ud. Nej. Men det er min pointe, at ja, at hvis politikerne gennem nogle andre kanaler kan forklare sig på en mindre partiteknokratisk vis, så kan det hjælpe med at skabe nye relationer mellem vælgere og partier. Ja. Hvordan opstod din interesse for det her? Det opstod, da jeg havde en snak med min mands fætter, som er meget hadsk over for politikere og partier. Og det frustrerede mig. Og samtidig så koblede jeg det med, at jeg læste... jeg kunne ikke helt finde ud af, hvordan jeg skulle placere det i litteratur, for det er et meget ædelt formål, kan man sige. Men hvordan skulle jeg få det ind i et forskningsmæssigt idé? Og så stødte jeg på den her personaliseringslitteratur, hvor der findes... Hvor de nærmest er moraliserende. Og det fik mig til at tænke, men måske var det det her, Jacob havde brug for at kunne knytte an til politik igen. Ja. Du er med til at give hadet håb. Det er en dejlig ting. Det er godt. Tak for det.